Din nye bil skinner flot, når du triller ud fra forhandleren, men er ikke bygget til det danske klima. Så rusten lurer lige om hjørnet, og det kan få konsekvenser for sikkerheden. Hos Dinitrol ved vi, hvad det kræver for din bil til at holde i mange år. Dinitrol er som den eneste landsdækkende rustbeskyttelseskæde godkendt af Teknologisk Institut. Verdens bedste rustbeskyttelse. Det er sikkert. Find dit lokale Dinitrol-center på dinitrol.dk.